til denne ugens Kend din by. I dag er vi taget til fæstningsbyen Fredericia, hvor vi har fået to kendte, eller mindre kendte fredericianere til at fortælle lidt om Frederiциas historie. Vi har her Tina. Og så har vi Bente Rasmussen. Hej! Hun er bibliotekar på det arkiv, vi har liggende nede i Midtbyen. Fortæl mig lidt om, hvad vi ser deroppe. Hvad er det, vi ser? Ja, det er jo det hvide vandtårn, som jo altid har stået der, som vi gør i dag. Og der står det jo godt, og man kan kravle op i det, og det er fint. Men du ved vel lidt mere fra bøgerne? Ja, det har stået der siden 1735. Ja. Og det blev brugt godt igennem årene. Hvad bliver sådan et vandtårn brugt til? Det kan bruges til mange ting. Til at have vand i, for eksempel. Og så bruger vi det også til, når der er for eksempel forskellige aktiviteter her i byen, så bruger vi også nogle gange til at springe ud fra. Ja, i gamle dage, der var det jo en god udkigningspost for soldaterne. Det brugte de meget der. Så det vi har med at gøre her, det er faktisk nærmest en fæstning, kan man sige, eller hvordan? Ja, det er det. I hvert fald i en stor grad. Fortæl mig lidt mere om sådan navnet Vandtårnet. Hvad stammer det fra? Ja, det er jo fuldstændig fyldt med vand. Kommer der egentlig på besøg sådan på en almindelig sæson her ved Vandtårnet? Der kommer jo mange. Det er jo rigtig mange. Det er jo nær ligesom hvis du ser Legoland og sådan noget. Det er jo det samme besøgsantal, vi har her. Vi går op i toppen og ser det hele. Ja. Så det er jo rigtig spændende. Det her videre. Ja, jeg ved det ikke, men vi kan jo gå op og kigge. Jeg kan se, der er åbent i dag. Så det er kun specielle dage, der er åbne, eller hvad? Det er kun specielle dage. Det er særligt udvalgte dage. Undskyld. Det er det. Undskyld. Men så koster det jo noget. Det er jo ikke bare sådan fri afbenyttelse. Det er derfor, det ligger på stadion med Legoland, at man bare kan gå op og kigge. Vi betaler jo for at komme ind, og det gør de også i Legoland, og derfor kommer der så mange. Og det er jo spændende. Det er rigtig spændende. Som jeg fortalte før, så oppe på toppen, så har de jo billeder rundt omkring. Så kan man prøve at finde ud af, hvor det er omkring i byen. Det er brandhamrende spændende. Super det er spændende. det. Ja. Er der mere historie at fortælle? Jeg har en hotdog. Som sagt er Rundetårnet bygget i 1700-tallet, men hvem var det, han blev bygget af? Christian, ja, det var ham, han gjorde det ene og alene. Ja, var det ikke kong Christian, tror jeg nok? Jo, kong. Ja, og åbningstiderne, det er jo 10-16 hver dag. Ja. Det er det. Og der kan man jo komme og se det. Man kan gå op, altså sådan en dag som i dag, der er det nok sådan lidt, at Vandtårnet er her blevet bygget af... Hvem har taget ham med? Ja, det er ikke os. Som sagt blev Vandtårnet her i Fredericia bygget i 1700-tallet. Men hvem var det, der stod for selve byggeriet? Det var Christian. Det var kong Christian dengang, ja. Ja, det var kong Christian. Det er jeg temmelig sikker på. Prøv at se. Men Prøv at se noget sjovt. For at optimere det, der er i dag, så Prøv at se noget sjovt. at åbningstiderne er 10-16. Jeg har bøjle på. Det er rundt om i landet, der gerne vil ind og se dette vandtårn. Ja, det er dejligt vejr i dag. Jeg har også en hotdog. Det blæser godt nok lidt deroppe, men Ja, det er super vejr. Der er nogen, der lige har opgivet det. Super vejr. Super vejr. Rigtig dejligt vejr. Det er lidt svært med det her interview i dag, synes jeg nok. Ja. Det er ikke som det plejer at være. Nej. Det er det ikke. Ej, lad os komme ned. Ej, hvad skete der? Okay. Jeg tror, det er færdigt med. Du kan ikke finde noget af det. Bare rolig. Så, den er her. Ja, der skete ikke noget med den. Ja, og som sagt, så er det her jo vandtårn, og det er jo dejligt. Det er det. Hvad skete der med ham der? Jeg ved. Og det var så alt her fra Fredericia. Vi håber, I kigger med i næste uge, hvor vi er i Vojens.
og skal se på ishockey og Vojens svømmehal samt de forenede boldklubber.